er vi igen. Det var ikke særlig meget plads på kortet, så jeg blev lige nødt til at slette nogen. Således. Jeg taler lidt i ekko, fordi jeg synes, det er så godt til vandrør. Nu er det store ører. I hvert fald. Og for min skyld like på vores videoer og subscribe, fordi den er ikke særlig meget. Og han får heller ikke lige follow det. Vi synes det er sjovt. Alle husene er lavet mursten. Altså. Der er faktisk et enkelt lidt herovre, som er lavet af træ. Vi kigger ned i den gyldne pose. Det er spændende. Nej, så er det overhovedet noget. Nu starter jeg i benene. Det ligner, at jeg er tyk. Hvorfor ligner jeg tyk? Det var nok lige lidt. Det var i hvert fald noget, at det var lidt op. I dag så jeg lidt på min mave, fordi det var noget, der kørte. Så jeg ikke lige min sixpack. Det blev helt begejstret. Lige de her to. Bam bam. Kyllinger. Og det var en halv time. Hvor så ligegyldigt. Hvor så ligegyldigt krømmelig. Det er sgu lidt mere end det her. Vi slog mit øje. Lidt varmt. Men i hvert fald, det synes jeg, at det er jeg plejer at gå rundt
næsten hver morgen, for at lige få lavet min... Og i det spring, jeg lavede før, der nåede jeg lige at lave min 26 armbånd. Fordi jeg gør det, fordi jeg er lige svært. Det er for helvede. Det går sgu ret godt. Og den rute plejer jeg at lave. Jeg synes, det er rigtig dårlig musik med. Nu er jeg så opstået. Hej, Helga! Ja. Min stemme, den bliver lidt grim på YouTube, fordi på grund af mit rummigt og på grund af, jeg lyder som en pige, når det kommer på video. Og det mener jeg seriøst. Ej, hvor nederen. Fik I den? Hvor nederen.